Ja, mine damer og herrer, vi er ved at gøre klar til det store skiløb her i dag. Det er jo olympiaden, vi har gang i her, og folk er værste. Nej, hvad fanden, der er to, der tager afsted? Det er krat nogle snedpænd. Vi beklager for fjolset, men fortsæt nyde filmen. Skynd dig, de andre er allerede oppe på bakken. Ja, vi har tid nok, ikke? Ja? Det er hans forældre, der ejer hotellet her. Far, mor, skynd jer at komme. Køderen har fået valpe. Valpe? Køder, vi æder køder, vi æder køder. Far, mor, nyt kød. Hold kæft, Sønneke. Hvad er der? Se, vi har fået nyt kød. Ja, mine damer og herrer, er mor natur ikke fantastisk? 3 små lille valper, der kæmper om at komme nærhedens morens mælk. Sådan der, så hører vi ikke mere til ham. Undskyld afbrydelsen, og vi må dræbe alle de medvirkende, du har set i filmen indtil videre, inklusive de 3 små valpe. Men blot roligt, vi har allerede sørget for mere underholdning her til dem. God fornøjelse med den nye film.